Det her, det er, hvad det hedder, en Østhusets indgang, og det er også Kongevangens Boldklubs indgang. Det er fodboldholdet i Kongevangen, og Østhuset, det ligger lige heroppe. Vi er på vej derop lige om lidt, men vi vil først lige vise jer det her smukke billede af Østhusets indgang. Det var det. Det er meget fedt. Ja, jeg synes, det er fedt nok, at de muslimske piger har, hvad den hedder, en aften sig selv. Ja, jeg synes det er faktisk det er fedt, at de kan få lov til at lave noget forskelligt. Hvor mange forskellige ting laver I? Faktisk mange, vi spiller rumbold, nogle danser, breakdance, og spiller fodbold og sådan forskellige ting. Synes du, det er fint nok, at hvad det hedder? Vi tager også på ture nogle gange. Okay. Og så om søndagen laver I noget specielt der? Nej, ikke rigtigt. Nej. Hvad er der? Der er mange ting. Okay. Tak for det. Tak, Abdi. Det er så let. Jeg hedder Lasse, og jeg er leder her i Østhuset. Helt ny leder. Startede 1. maj. Men før det, der var jeg souschef, så jeg kender huset rigtig godt. Jeg har været her i 2 år snart. Okay. Først vil jeg spørge dig om, hvad det hedder. Hvordan er jeres økonomi? Altså, vi får tilskud fra kommunen, og det er cirka, jeg tror det er omkring 2 millioner. Vi får 1,82 millioner, vi får om året. Jeg har ikke helt præcis styr på det, hvor mange penge, men det er altså kommunen, der betaler alt her. Både lønninger og huset og forbrug, altså strøm og varme og alt det der. Okay. Det er Hillerød Kommune. Okay, tak for det. Arbejder sammen med Togården? Ja, noget gør vi. Altså, vi er jo tæt naboer med Togården, og når vi laver projekter, så annoncerer vi projekter ned hos dem. Og det vil sige, at nogle af de børn, der går i Togården, som jo er en almindelig klub, de kan komme herop 1 dag om ugen og være med i vores projekter. Og så går de tilbage til Togården. Så nede på Togården bliver de passet, sådan en klub passet, og så går de på forskellige projekter her i huset. Så det gør vi, ja. Hvad gør I, hvis kommunen ikke betaler de penge til brug? Hvis vi ikke har penge nok, mener du? Ja. Jamen, så prøv. Det er vi tit ude for jo, fordi vi, som så mange andre, så synes vi jo ikke, vi får penge nok. Men så søger vi penge andre steder. Fonde og firmaer søger vi sponsorater i. Og det kommer an på, hvilket projekt vi laver. Hvis vi for eksempel vil lave et eller andet form for integrationsprojekt, så kan vi finde på at søge i Integrationsministeriet. Eller vi kan søge Socialministeriet, vi kan søge private firmaer. Novo Nordisk har givet os penge, og Danske Bank har givet os penge og sådan noget. Så det... Hjælpe unge, hvis de har problemer eller sådan noget? Ja, det er jo en del af vores arbejde. Det er at se, hvis der er nogen, der har problemer. Og så enten, altså vi snakker så rigtig meget med, det er jo simpelthen en del af vores arbejde, ikke? Men hvis det er tunge problemer, altså svære problemer, som vi ikke synes, vi kan Håndtere. Ja, som vi ikke kan håndtere, som vi ikke er mandskab nok til at håndtere, så er vi jo også, så hjælper vi med at sende folk videre og lave, altså støtte dem i at komme videre og snakke med dem, som har forstand på de problemer, de har. Det er jo ret ofte ude for jo. Ja, det er det. Alt er gratis her. Det vil dog sige, i går, da du interviewede mig, da jeg sagde, alt er gratis, så det er ikke helt rigtigt. Fordi for eksempel, hvis vi tager på ture ned ad Bogle, eller i biografen, eller i skøjtehal, eller i svømmehal, eller noget, så skal både børn og de unge betale noget af det selv. Okay. Typisk er det sådan, så de betaler entréen, og vi betaler transporten. Og så giver vi nogle gange is eller et eller andet på vejen, ikke? Men altså, de betaler selv noget på ture, men at komme her og gå her, det er gratis. Der er ikke noget kontingent. Okay. Hvordan arbejder det her? Hvordan det er at arbejde her? Det er super fedt. Altså, det er super fedt. Det tager tid lige at lære det at kende, synes jeg. Men altså, jeg kan virkelig godt lide det. Jeg synes, det er nogle enormt søde og dejlige, både børnene, vi har fra 10 til 13 år om eftermiddagen, og fra 13 år op til 5-26, vi har om aftenen. Jeg synes, det er nogle vidunderlige mennesker. Og så jeg kan rigtig godt lide det. Og så er der spændende, så laver vi nogle spændende ting. Det kan jeg godt lide. Er der tit unge her omkring? Hvad det hedder? Østhuset. Om der tit er unge omkring her? Ja. Altså nogen, som ikke er herinde, men som er her omkring? Ja, det synes jeg. Altså især
Især efter der er KBK, som er fodboldklubben, der ligger nede under, de har åbnet en grillbar, som er åben hver dag. Og der er tit i spisefrikvarteret, der kommer de op fra skolen og går herned og køber grillmad. Det synes vi ikke er så fedt, fordi vi vil godt have, at folk lever sundt. Ikke? Men altså, der er mange mennesker omkring, også selvom der ikke har været grillbar. Hvor mange arbejder her? Vi er 5, som er her, som er pædagogisk arbejde. Ikke? Det vil sige 5 pædagoger. Og så er der en, som sidder på kontor, som er her 1 dag om ugen. Som hedder Nette. Okay. Hvad det hedder? Det er okay. Laver I noget specielt om søndagen? Fordi det har normale klubber ikke. Nej, jamen vi er åben hver søndag fra 2 til kl. 8 om aftenen. Og indtil videre, der er det bare sådan, at vi har åben hus. At det vil sige, at vores café er åben, og man kan spille bordfodbold og bordtennis og Wii og spille kort og alt andet. Alle de der ting, som vi har. Fodbold, man kan spille ind i vores sal. Vi har en virkelig god sal, som du godt kender. Men vi har faktisk tænkt os at prøve at lave nogle specielle projekter om søndagen, sådan så der er nogle muligheder for at lave et eller andet specielt om søndagen. Og så har vi fået sådan et surround sound tv, du ved, sådan en storskærms tv med kanonfed lyd. Og der har vi tænkt os, at når det er vinter, så vil vi måske vise film hver søndag fra 6 til 8, sådan så dagen slutter med, at man ser en film. Ja. Det lyder meget godt. Tager I til på tur? Altså i landet, men tager I også til udlandet, eller? Ja, altså vi tager tit på ture. Det der med at rejse, det har vi arbejdet rigtig længe på, for at prøve at finde en rejse til de store drenge. Men det koster en bundegård, altså det koster 120.000, hvis man er 30, der skal afsted på en rejse. Og det har vi simpelthen ikke haft råd til, fordi vi vil helst have det sådan, så at dem, der er med selv, kun betaler 3.500. Og så betaler vi resten. Men det har vi simpelthen ikke haft råd til. Men altså, vi vil arbejde på at prøve at lave nogle projekter, hvor vi for eksempel vælger et tema. For eksempel at arbejde med gadebørn i Brasilien, for eksempel. Og undersøge noget om gadebørn i Brasilien. Og så prøve at søge nogle penge, sådan, så unge mennesker her fra Hillerød tager til Brasilien og arbejder og studerer i gåseøjne, altså undersøger noget omkring gadebørn i Rio de Janeiro eller et andet sted i Brasilien, eller i Indien, eller et andet sted, hvor der er gadebørn, ikke? Rigtig mange gadebørn. Og det tror jeg godt, vi kan få succes med. Og vi vil godt have, at der er indhold i tingene, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. For eksempel her så vi på et vindue, at jeres tv er blevet stjålet. Ja. Sker det tit her omkring? Det er faktisk første gang i de 2 år, jeg har været her, der har været indbrud her. Til gengæld er det sket 3 gange inden for 3 uger, at der har været indbrud, og der er blevet stjålet 3 tv på 3 uger. Det er helt vildt. Og vi er rasende over det, fordi folk tror, at det er kommunen, og der er forsikring, og så vi får bare et nyt sådan her. Ikke? Men for det første, så har kommunen ingen forsikring, så vi får ikke noget dæk af forsikring. Og for det andet, så har vi ikke råd til at købe et nyt fjernsyn. Og vi får ikke noget nyt fjernsyn før efter nytår. Så det er bare pisse ærgerligt, altså. Tak skal du have. Det var så lidt. Og husk at sige, at vi er åbne for alle. Kører kameraet nu? Jeg vil godt slutte af med at sige, at Østhuset er hele Hillerøds hus. Børne- og ungdomskulturhus, kan man næsten kalde det. Og alle er velkommen. Også selvom man bor i Vest, eller går på Ålholmskolen, eller hvor man bor. Så er man velkommen til at komme, og i hvert fald tjekke ud, hvad det er for nogle projekter, vi kører. Vi vil godt have, at Østhuset bliver byens sejeste hus. Med nogle seje, gode projekter. Tak. Det var så nogle kommentarer fra... Ja, må jeg lige sige, at vi har en hjemmeside, der hedder OEST, altså ø med OE, oesthuset.dk. Østhuset med OE i stedet for ø. Jeg tror i øvrigt godt, man kan skrive ø. Ja. Tak skal du have, Lasse. Så lidt.